En bus. En bus. Et tog. Et tog. En båd. En båd. En metro. En metro. En færge. En færge. En motorcykel. En motorcykel. En cykel. En cykel. En hjelm. En hjelm. En sporvogn. En sporvogn. En bil. En bil. En lastbil. En lastbil. Et fly. Et fly. En helikopter. En helikopter. En lufthavn. En lufthavn. En banegård. En banegård. En afgang. En afgang. At rejse. At rejse. Jeg kan godt lide at rejse. En perron. En perron. En billet. En billet. Et tog. Et tog. En afgang. En afgang. En færge. En færge.